På torsdag der fylder borgmester Erik Bull 60 år, og derfor har vi inviteret ham her i studiet på Govarde for lige at tale lidt om fødselsdagen og naturligvis også få forelagt ham alle de spørgsmål, eller i hvert fald nogle af dem, som læserne har sendt ind til os på e-mail og på Facebook. Velkommen til dig, Erik. Tak for det. Erik, 60 år. Det, hvad siger man om sådan en alder? Jeg ved, at når folk siger, at man bliver 50, så siger man, at man runder et skarpt hjørne. Ja. 60 er det den der alder, hvor man begynder at tænke, skal jeg fortsætte i politik? Jeg tror, at alderen 60 år, det, der tror jeg, man tænker på mange ting. Det første, jeg tænker på at sige, det kan ikke passe, jeg noget dertil, for jeg synes, jeg stadigvæk har mange tanker i hovedet om, at jeg burde ikke være så gammel. Men så kigger på mine børn og så videre, så ja, det passer godt nok. Ja. Og så har jeg fundet, at min kone er blevet 60 her i januar, og hun synes stadigvæk yngre, end jeg gør. Og stå frisk op om morgenen og så videre. Vi har faktisk været til, jeg tror, 66 års fødselsdag i år med gode venner. Og jeg synes, at for mig er det efterhånden, det er statistik for mig, de tal der. Ja. Jeg har en hverdag, hvor jeg stort set ikke har tid til at overveje, hvordan det er at blive 60. Mm. Jeg ved ikke hvorfor, men når jeg kommer til fredag aften har været hjemme fra 65 timer, så er jeg lidt træt. Og det er nok, fordi jeg er ved at blive 60, tror jeg. Ja, det kunne være sådan nogle ting der. Men så ved man også ikke, at 60 for at være lidt træt, når nu den er ved at gå. Nej, sådan er det. Men jeg var lige lidt inde på det der med politik. Ja. Nu er der jo kommunalvalg næste år. Du fortsætter? Formelt set har jeg, jeg blevet valgt til spidskandidat for Venstre i Varde Kommune, så jeg går i hvert fald efter at fortsætte at arbejde som borgmester i Varde Kommune. Men der er jo ca. 30.000, der skal jobsamtale i november 2017, men jeg er stort trivs i mit job. Det kræver al opmærksomhed. Jeg synes, vi har gang i mange spændende ting. Jeg glæder mig over det positive og slås med de udfordringer, der er, og jeg synes, vi har sat gang i nogle ting, som jeg gerne vil stå i spidsen for os de kommende år. Men det er demokrati, vi lever i, og første trin er taget, at jeg er blevet valgt som spidskandidat uden modkandidat af mit venstre bagland. Så der er ro på den side, og så skal vi have stillet et stærkt hold for Venstre på tværs af alder og geografi osv. Og håber på, at vi kan fortsætte et spændende byrådsarbejde. Jeg synes, vi har et velarbejdende byråd på tværs af partierne. Jeg synes, at alle 25 byder ind med noget godt, og det vil jeg gerne, det nyder jeg at være chef for. Jeg nyder også, at det spil, der er, at der skal være plads til den enkelte. Alle 25, der sidder i byrådet, er kommet i byrådet for at gøre en forskel. Jeg synes, det er min opgave på tværs af partierne at give det rum til at få indflydelse. Det er klart, vi sidder med flertallet, og det giver både nogle muligheder, men også nogle forpligtelser. Mm. Og jeg kan godt lide jobbet, det tror jeg, der er nogen, der er tvivl om. Når man bliver 60 år, så skal man jo også ligesom man, når man bliver 50 og 35, og hvad ved jeg, måske have lov til at bestemme, hvad man skal spise til aftensmad. Ja. Men er det ikke næsten lige, som om det er, der er lagt op til, hvad I skal have? For det er jo den 10. november. Ja, og det er Mortens aften, og det er faktisk også sådan, at kommunen har været så venlig at invitere mig og min familie til fødselsdag til frokosttid, og så skal vi hjem efterfølgende, hvor vi inviterer vores unge mennesker, og de er mine søsken, der dukker op til receptionen. Jeg kan se, der er nogle stykker, der har meldt sig til. Så har vi taget nem løsning og bestilt noget andet steg ud fra, og så når vi kommer hjem derhen på sidste eftermiddag, så hænder vi andet steg på Skovlund Kro, og så sætter vi os omkring en lækker andet steg og evaluerer lidt på dagen. Det lyder til at blive en god dag med masser af lækker mad. Det ser vi frem til. Ja. Nu skal vi også lige se sammen frem til nogle spørgsmål. Ja. Vi tager et par stykker i dag, og så er der jo også i morgen, ja, hvor vi har en udsendelse. Lad os lige prøve at dykke ned og se, hvad noget af det kunne være. Ja, for eksempel her står der, hvordan kan vi i Varde Kommune blive bedre til at fastholde virksomheder som for eksempel Strandkur og Sealing System? Det er beskæmmende, at sådanne virksomheder ikke kan finde relevante tilbud i vores kommune, men bliver nødt til at flytte udenbys. Er der behov for en fond, investeringsforening eller andet? Og kan Varde Kommune tage de nødvendige initiativer til sådan noget? Der er ingen tvivl om, at der er de to nævnte virksomheder er to eksempler på, hvor kommunen både den ene har været tidlig inde i forløbet, og den anden lidt senere, og hvor det ikke er lykkedes. Det betyder selvfølgelig, at vi gør alt muligt for, at det ikke skal ske igen. Men virkelighedens verden er jo, at det er svært at låne penge til en virksomhed, der skulle ekspandere i en lille by. Og havde vi haft de der lokale ledige, som de her to virksomheder har fundet henholdsvis i Skjern og Billund, så har vi også holdt dem i kommunen. Det vi arbejder på, det er jo at skabe mere værdi i vores kommune generelt. Vi arbejder på at påvirke regeringen og Folketing og kreditinstitutioner, og sige døgndrift, men vi bruger enhver lejlighed, fordi når man kan låne færre penge, når man bor i 6823 Vandsagen, man kan, når man bor i 6800 Varde eller i Esbjerg, så har vi allerede forskellige og dårlige odds. Mm. Så jeg tror, at den der generelle indstilling til, at ting ikke kan lade sig gøre, den arbejder vi imod alt det, vi kan. Og så glæder jeg mig også over, at der faktisk er tiltag, både Øko Liv, der har sat, jeg tror, 6-8 millioner fund, de kan bruge, og vi har gang i iværksætterhus her i Varde, og vi har gang i mange andre ting.
Vi er ramt af virkeligheden for finanskrisen i 2007, fordi bankerne er meget, meget, meget forsigtige. Mm. Men vi oplever rigtig mange små og mellemstore virksomheder, der vil vores område. Og hvis, så jeg vælger at glæde os over det, der går godt, og så tager vi kampen og bliver ved, til vi også skal begynde at få udvikling i vores landsby igen og få opbakning med dem, der skal under spændende. Ja, for det er jo alfa og omega for deres overlevelse. Altså, det er helt afgørende, og det er det, der er så sagt på jysk rigtig træls. Jeg følte det virkelig som en mave på mig, der siden sidste måned meldte ud, at de kunne få bedre vilkår, for vi har virkelig lagt masser af timers arbejde sammen med provider, der er stor tilfredshed for siden sidste. Men når man så får at vide, at lånebetingelserne de er altså lige lidt vanskeligere for at sige det på jysk, og så kan jeg godt forstå, at en ansvarlig direktør tager en anden beslutning. Ja. Så det første, jeg har hørt, det er, så er der heldigvis, at jeg kom lidt på vej i noget af bygningen, og vi må så i fællesskab med provider og Skovlund og gå ud og se, kan vi finde noget andet at følge de bygninger om, så vi kan få det til at blive en vinderhistorie igen. Ja. Vi har jo masser af spørgsmål, men vi når ikke flere i dag, men så tager vi til gengæld nogle stykker i morgen, når du kigger forbi igen, ja. Og så taler vi lidt omkring de ting, som læserne har skrevet ind til os. Erik Bull kigger forbi igen i morgen. Ja,